Velkommen tilbage til endnu en Minecraft-video. Det er ved at være rigtig lang tid siden efterhånden, og gudokudinder, jeg har nået en del siden sidst. Vi er tilbage i den verden, som jeg lavede for nogle uger siden efterhånden, hvor jeg startede ud med at spille Minecraft i 2024. Og den første ting, vi fik lavet i allerførste episode, det var denne heroppe, nemlig haven med pandaer. Den er awesome, men det skal ikke handle om pandaer i dag. Gudokudinder, jeg har nok set på thumbnailen, hvad der er og så videre, men det kommer til lidt senere, fordi jeg har besluttet mig for, at vi skal en tur ned i Nether nu her. Og grunden til, at vi skal det, det er, at efter vi har været i Nether, så skal vi en tur i det endt. Jeg har besluttet mig for, at vi i dag skal nok dragen, og jeg har også dækket mig sådan totalt ud. I har nemlig ikke set det. Vi har afholdt en livestream her på kanalen for noget tid siden efterhånden med noget Minecraft. Og i den der fik jeg sådan full enchanted diamond gear, legit. Jeg har fået nogle af de bedste enchants, der er i spillet, men det eneste min hjelm mangler her, det er nok Respiration og Aqua Affinity. Men ellers har jeg fået minding på alt min gear, både sådan min pickaxe og alt muligt. Lucky Penny, som jeg valgte at kalde min diamond pickaxe, den har det ikke så godt mere. Den er ved at blive ødelagt. Men heldigvis har den minding, okay? Jeg har faktisk minding på alt mit gear. Undtagen den her hjelm her, som jeg lige har fået. Og grunden til, at jeg har det, eller lige har fået, lige har samlet op, det er, at vi skal jo som sagt ned i Nether. Og grunden til, at vi skal det, det er, at det er netter, det er nemmere at finde Endermans. For alt fra hoodies, t-shirts, bamser, skolesing, plakater, sengtøj eller meget andet inde på tornskold.dk/merch. Tjek det ud allerede i dag. Og det var lige sige, gutter, at jeg ændrede nogle lydindstillinger. Så hvis der er noget, der er off i dag, så skriv til mig ned i kommentarfeltet. Men når det er sagt, så kan I se her. Det her, det er noget, jeg har fået lavet off-cam faktisk. Jeg har nogle ting hernede. Jeg har masser af guld, men det vidste jeg ikke engang. Okay, masser af guld hernede. Nice. Men det vi skal i stedet for, ikke også? Det er at... Vent. Er det ikke noget med at pick... Kan vi ikke trade os til Ender Pearls? Så jeg har lige søgt mig op på det. Der er lidt over 2% chance, hver gang du trader en gylden bar, eller golden bar, noget den stil, til en pickling, at den giver dig 2-4 Ender Pearls. Jeg havde ellers troet, at jeg skulle over i den... War Forest, tror jeg det hedder. Men det skal jeg ikke. I stedet for, så er der en chance for, at vi får nogle Ender Pearls ved at trade de her sådan ingots, vi har nu her. Så det, vi skal have fundet nu, er, at vi skal have fundet nogle piglins. Men som jeg var ved at sige før, så har jeg lavet de her off-cam faktisk. Jeg viste det på livestream, men nu viser jeg også på video. Jeg har lavet den her super lange gang i Nether. Om jeg var super skært det meste af tiden. Nej da. Overhovedet ikke. Jeg har også sat fakler ud i siden her, fordi jeg tror ikke monster, de kan spawne, hvis der er lys. Ret mig, hvis jeg tager fejl. Men jeg mener, det er sådan i Nether i hvert fald. Det er helt klart sådan i overworld. Men jeg mener også, det er sådan i Nether. Og så har jeg sat dem i siden, så hvis vi engang sådan skal, ved ikke, lave en togbane af en art, så kan vi vælge at gøre det. Men et sted, der er et Warp Forest, det er vist den her vej. Og jeg har som sagt min guldhjelm på, hvis jeg nu møder nogle piglins. Så kan vi på den måde sørge for, at de ikke bliver sure på os. Okay, ja. Og så kan vi prøve at trade med dem. Oh boy. Okay, så jeg kan langt fra lide det her sted her. En anden ting, det er, jeg ikke taget... Jo, jeg har taget fakler med, man! Vigtigt! Vigtigt, man. Jeg har taget fakler med. Fordi... Nogle gange, så kan jeg godt blive væk hernede i nettet, ikke også? Og så... Det er en piglin! Det er en pig... Hvad? Kan vi... Ja. Trade med os! Trade med os! Du vil gerne trade med os! Vil du ikke? Kom nu, kig på den. Hvad? Du kan ikke bare stjæle den, man. Du skal ikke stjæle den, okay? Så graver vi den ned i to. Gider du godt? Du skal stoppe med. Gider du godt stoppe med at stjæle mine ting? Det er dit, mester. Okay, kan vi gøre sådan her, ikke også? Nu kommer du i hvert fald ingen vej, man. Så nu er jeg nede i et hul med ham her piglin. Og jeg føler, at han bare tager mit guld, uden at give mig noget igen. Hallo, mester? Men skal man give ham mere end en? Fordi så kan han ikke beslutte sig, eller hvad? Jeg føler indtil videre, så har mig at dyrten bare hapset mig en lille smule. Så lad mig lige prøve at se ordentligt op på, hvor han bare tager mit guld. Er du legit, mester? Ham er han er sådan en lille goblin, er han, man. Han tager bare mit guld. Prøv at se. Vi har heldigvis fået det tilbage. Jeg søgte lige op på det. Man skal gøre det ved de voksne piglins. Okay, så de der babyer, de er bare sådan nogle små gobliner, der bare tager alt, du ejer og sådan noget. Men det er en piglin. Ja, man. Hallo, du er en ordentlig piglin. Du vil gerne have mit guld, ved du ikke? Kom her, kom herhen.
Du vil gerne have guld, ved du ikke? Okay, så hvis du slapper lige af en gang, godt, mister. Hvis jeg lige kan grave dig ned i et hul, det kan faktisk være super. Hvis jeg lige kan få lov til at grave dig ned i et hul. Ja, super, fordi så... Så står vi hernede og bedste venner og sådan noget, ikke også? Okay, så nu burde vi bare kunne droppe ting til ham her. Og så er det noget med, at... Vi får guld op igen, gør vi ikke? Nej, så er det noget med, så kigger han på det i noget tid. Og så dropper han ting. Oh yeah, vi fik kort til netop. Du lige giver os noget ordentligt i stedet for. Det kunne faktisk være super, ikke også? Mere kort. Okay, så jeg vil stå her nu. Og bruge ham her som en levende malkemaskine. Og se om vi sådan kan få nogle enderpearls ud af ham. Med en spectral arrow. Oh, enderpearls! Easy! Oh, en crying obsidian! Who's cutting onions? Okay, som I kan se, så giver mig alt muligt bras. Jeg tror godt, vi kan opgradere den her fire resistant potion. Den har vi fået en af, til at blive en bedre en. Samme med den her faktisk, jeg tror, vi kan smide dem ind i samme, og så opgradere dem begge. En splash potion og fire resistant, den er ikke så god. Fordi, hvis I ikke vidste, når man kaster en splash potion. Åh, jeg fik endnu en. Så sker der jo det, at så skal den ramme noget. F.eks. jorden. Så hvis du har den og falder ned i lava og prøver at splash dig selv, så er der chance for, at du ikke rammer dig selv. Okay, så helt klart bare en almindelig potion er meget bedre. Soul speed. Oh, det viser, at man går hurtigere på soul saint. Er det ikke? Nu har jeg stået og lavet DBA med ham her i noget tid nu. Og det er plus masser af andet fra det her, jeg fik. Jeg fik 19 ender pearls. Det håber jeg, det er nok. Okay, hvis det ikke er nok, en lille smule rib, ikke også? Kan vi lige komme forbi dig, mest? Det kan faktisk være super. Okay, der er... chok. Der er kommet alle mulige... der er måske en enderpearl her, man. Okay, ved hvad, vi gør det. Så kom, mester. Hvad ved du, man? Come on! Der var ingen enderpearl. Nederen, man! Jeg er lidt i tvivl om 19 enderpearls, om det er nok. Så hvis der ikke er nogen hogs i nærheden, ved hvad... Kom lige, mester, ikke også? Du skal lige nakke, skatter, man. Au. Vi er heldigvis så godt gear på lige nu, at burde vi tage den der med? Nej, men vi har så godt gear lige nu, at det er lige møg, ikke også? Så jeg tænker, ved du hvad, lad os prøve at smutte tilbage. Fordi nu har vi 19. 19, det burde da også være okay. Så vi skulle ikke kæmpe imod lige så mange endermænd, som jeg havde frygtet. For jeg havde helt glemt, at man kunne trade med de der piglins. Men det fandt jeg jo så hurtigt ud af. Det kunne man, ikke også? Så det er awesome, fordi det er helt klart... Altså, der er sådan 2,1 chance for, at... Den dropper sådan 3-4 enderpearls. Så jeg synes selv, vi har været en lille smule heldige. Men jeg er stadig lidt i tvivl omkring, om 19 det er nok. Vi har i hvert fald blaze powder nok til at lave dem alle om til Eyes of Ender, som er det, vi skal bruge for at finde enderportalen. Og man kan sige, jeg tog ikke særlig meget skade der, hvilket det er awesome, ikke også? Vi har ikke mere guld her. Nej. Okay. Så vi skal i hvert fald have droppet alle de ting, vi har hjemme. Prøv lige at se alt de her, man. Og nu sagde jeg jo hjemme, ikke også, gutter og gutinder? Det er faktisk ikke her. Men inden vi tager og kigger på det, ikke også? Så skal vi lige... Vi har ikke brug for splash potion i hvert fald. Så skal vi lige herhen og få lavet nogle Eyes of Ender, ikke også? De herhen. Eye of Ender, ja tak. 16 plus 3. 19. Jeg synes den der også, at vi skal beholde... Jeg havde faktisk lavet masser af blaze powder. Jeg synes, vi skal beholde noget blaze powder på os. Fordi hvis nu, at det går ind, og vi skal bruge det, ikke også? Night vision... Skal vi tage den med ned? Det tror jeg faktisk lidt, vi gør. Fordi vi skal ned i stedet, hvor interportalen er, ikke også? Og der er altid mørkt. Hvis der nu ikke er så mørkt, så kan det være, at jeg ikke bliver så skræmt, jo. Men yep, vi er good to go! Farveler, gamle base. Det var godt at kende til dig, man. Oh yeah, fordi det vi skal nu, det er, at jeg har bygget på noget. Ikke også, gutter og kvinder? Jeg har brugt tid, kræfter, blod og tårer. Men før det er, at vi kan se, hvad jeg har bygget, så skal vi lige på en lille sejltur. Fordi det er et lille stykke herfra. Oh yeah. Prøv lige at se, hvor mægtig pænt det der bjerg det er, man. Og hvis vi kigger nærmere... Der er et eller andet deroppe på bjergetoppen. Oh yeah, det skal være taget at kigge på, Godokanina. Og vi kan også, imens vi er på vej deroppe, vi kan også tale lidt omkring, hvorfor har jeg valgt at flytte min base? Jo, det har jeg, fordi jeg opdagede, og det har jeg også sagt på min livestream, men det I ser ikke hørt, hvis I ikke ser livestreams. Jeg har sagt på min livestreams, at jeg føler, at jeg har fundet en af de mest med steder i den nyere standard af World Generations. Fordi det er sådan, førhen i Minecraft, så var det sted, vi fandt i spawnen. Det var super pænt.
Men jeg har fundet ud af, at det er ikke så super, super pænt mere i forhold til, hvad slags terræn, der genereres i Minecraft nu til dags. Så det er en af grundene til, at jeg flyttede. Den anden grund, det er, at jeg lidt inden i mig sagde, at okay, det kan godt være, at du bygger asiatisk tema og så videre, ikke også? Men du har ikke nogen forstand på det. Du har ikke nogen erfaring med det. Du har ikke... Alt det der, ikke også? Noget, jeg har gjort meget tid af min Minecraft... sådan tid, jeg har kendt Minecraft og så videre, min barndom og så videre. Der har jeg altid bygget borge og slotte, fordi det er mægtigt sejt jo. Så det har jeg valgt at gøre igen. Fordi jeg har valgt at beslutte, at det her, det skal være min verden, Minecraft-verden, som jeg kommer til at spille på i lang tid, forhåbentlig. Nu må vi se, ikke også? Jeg har i hvert fald tænkt mig at gøre den her sådan Minecraft-serie, kan vi godt kalde det. Det var, man tager det, ikke også? Den har valgt at sige, okay, jeg spiller herinde på min Minecraft-server, eller Minecraft-verden og så videre, men det er ikke nødvendigvis alt, jeg sådan viser jer og så videre. Så jeg spiller sådan nogle gange, når jeg sidder bare og hyggespiller og så videre. Det har besluttet mig for nu. Og det betyder samtidig med os, at der ikke kommer lige så mange videoer herindefra, fordi det kan ikke desværre svare sig for mig at lave så mange videoer indenfra. Fordi der er ikke den største interesse for de her Minecraft-videoer her. Så jeg gør det mest af alt for min egen skyld. Så prøv lige at se det her, man. Prøv at se den her kæmpemæssige, hvad kalder man det, sådan porthus, vil man nok sige på dansk. Gatehouse, super awesome. Så jeg forestiller mig, at vi skal væk her og alt muligt awesome, og der skal være en borg her. I kan godt se, så langt er jeg ikke noget, ikke også? Så... Det kommer på et tidspunkt. Det er i hvert fald starten på borgen, man. Og vi kan lige prøve at smutte ind her. Fordi herinde, der har jeg mit lærerum. Hvor der er kister, der bare er fyldt op med alt muligt. Så hvis man går op i sådan porthuset her, så kan man komme herud og gå. Man kan legit gå alle steder herinde. Okay, legit alle steder. Så der er måske ikke så meget plads her. Men det er mere sådan nogle brystværn, hvor man skyder. Piu, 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 piu. Eller noget den stil, ikke også? Total awesome. Så kan man også blandt andet komme herop, hvor man kan gå herude og kigge ud over alt det, vi har bygget, som ikke er særlig meget indtil videre, ikke også? Men jeg synes, det er awesome. Især udsigten opfra. Prøv lige at overveje en udsigt, man. Men noget, jeg gerne taler om, ikke også, det er, hvorfor har jeg valgt at bygge på en af de højeste bjerge i hele Minecraft? Det har jeg, fordi det er meget... Man kan sige, det er en achievement at gøre, ikke også? Det er en achievement at få alle ressourcerne op, få alt det, man skal bruge herop. Det er en anelse sværere. Men det er en achievement. Vi skal sove nu her. Vi fik jo den der hudskutting onion. Stod den der for at få den der crying obsidian. Men en anden ting, jeg har fundet. Det gør sgu dukke det der. Det er, at jeg har fundet ud af noget herinde. Okay. Herinde har jeg fanget nogle geder. Nej, der var også lamaer! Ej, de 100 pd spawnede, man. Okay, der var også lamaer på et tidspunkt, jo også. For trading village eller noget den stil. Han døde, by the way. Det var ikke mig, der dræbte ham. Han døde ved, at en af de her træer spawnede oven i ham, og så suffocatede han. Men så var der nogle lamaer inde, og nu er der kun de her geder. Men gederne, gutter og gudinder, de er awesome. Ikke de her to, de er normale. Men denne her. Jeg har fundet ud af, fordi jeg hørte nemlig en mærkelig lyd fra den ged der. Og det var fordi, den prøvede at støde ind i mig med det her horn her. Som I kan se her, ikke også? Hvis den prøver at støde ind i en, og den ikke rammer en spiller, så spilleren flyver ud over det hele, ikke også? Vi kunne have flået ud over bjerget, man. Jeg kunne have været død og alt muligt. Jeg lå slet ikke mærke til den. Men hvis den ikke rammer en, så får man et gedehorn. Og den her, det er en ponder. Der findes alle mulige forskellige gedehorn, åbenbart. Men der er kun 2% chance for at så en her dyrt her spawner sådan en... et gedekul, eller hvad man siger. 2%, man! Og så er det lige ved her, hvor jeg har base. Det synes jeg, det var awesome. Og ved hvad de her horn kan? Hvor vildt! Hvor vildt! Det er første gang, jeg hørte den, man! Man kan spille musik med den! Og der findes alle mulige forskellige awesome horn. Og det her, det er pondohornet, man. Ej, hvor er det awesome. Ej, hvor er det awesome. Det er første gang, jeg hører det horn der, man. Eller generelt lidt Minecraft-horn. Okay, så ved du hvad? Hvis lige har tømt inventoryen. Fordi det, vi skal nu, gudokkenænder, det er, at vi skal ned i det end. Skal vi have spectral arrows med? Det tror jeg faktisk. Lad os gøre det, ikke også? Vores spectral arrows. Og så tror jeg ikke, vi tager Lucky Penny med. Nej, noget jeg har glemt. Det er, jeg har da glemt min gode hjelm og alt muligt det andet sted. Jamen, der må vi jo så lige tilbage til. Men Lucky Penny, du bliver her. Men før vi skal tilbage dertil, fordi prøv lige at se, hvor nøgen jeg ser ud uden hjelm, man. Så skal vi faktisk over til en village. Fordi vi skal have nogle senge, ikke også? Og jeg har forberedt mig en lille bitte smule. Bare en lille smule.
ved at... Prøv at se alle de her spruslugs, man. Jeg forberedte mig en lille smule, fordi jeg tænker, at vi skal trade med de her villager, imens vi er der. Og jeg har fået lavet to fletchers, tror jeg, man kalder det. Lad os prøve at tage et kig på det. Oh, jeg har by the way også lavet den her gang ned, så vi kan komme ned og bæret super, super hurtigt, ikke også? Dumme mig, jeg lavede den overfra ned. Ved I, hvor svært det er at lave en stige eller en trappe oppe fra noget, og så gå nedad? Det er meget svært. Man kan også se, at jeg lige har gravet ned her for at kunne nå det. Men det er meget sværere, end at gøre det nedfra op. Okay, så tip til jer selv. Hvis I laver en stige op til et bjerg under den stil, gør den nedfra. Okay, meget nemmere. Men grunden til, at jeg lavede det, by the way, også op på et bjerg. Og der er ikke... I så den sådan udgang, der var til porthuset. Altså, det førte bare ud i ingenting. Man ikke rigtig sådan kunne lave en... Jo, man kan måske lave en trap, så man går helt vejen ned fra bjerget. Men det, jeg tænker i stedet for, det er, at eftersom vi skal i det enden her, så er der jo til rigen aldrig nogensinde mere en grund til, at jeg ikke kan komme ud og ind af borgen med Elytra. Så jeg lidt forestille mig, at vi laver sådan, at det er sådan en kant, hvor man letter med sin Elytra, når man går ud af borgen. Og så skal vi have lavet... Jeg ved ikke, om det sidder landingsbane, vel? Men vi skal have lavet plads til at... Nå, det er en rev! Vi skal have lavet plads til, at man også kan komme tilbage igen med Elytra. Oh boy, det vidste noget. Ja, jeg skulle lige sige, det vidste noget med, at den her sne også gør de der. Det er så creepy, man. Der er en lille smule forskel på teksturen, ikke også? Jeg gjorde det også på en livestream. Der er kommet dyb sne i Minecraft, man. Det er så mega nasty. Jamen, det ser heldigvis en lille smule anderledes ud, så man kan genkende det. Hvis man går her, for eksempel. Okay. Slap af, den lange, man. Den er helt herhenne. Men jo, der er de her kviksands ormehuller, kan man godt kalde det. Der er kommet sneen i Minecraft. Man kan heldigvis undgå at falde ned i dem ved at have lædersko på, ikke også? Men, altså, vi skal ned og nakke Enderdrown, så det tror jeg da nok ikke lige. Slap af, det var tæt på, man! What? Hvad skal der ske for en kæmpe hule, der er herinde, man? Og så er der bare en creeper derovre. Men slap af, en hule. Jeg var legit vild lige ved at falde ned der. Det kan godt være, at jeg kommer til det på et tidspunkt. Det håber jeg legit ikke, jeg gør. Men der er en village lige herom, hvor der er jeg to fletchers. Og apropos de to fletchers, der er en anden ting, jeg gerne lige vil tale om. Og det er, hvordan har jeg skaffet de her mending ting? Som til jer, der har set livestreamen, så ved I, at jeg er ude i sumpen. Jeg har fandt en sump på, efter lang tid, ikke også? Vi var ude og finde en sump, og der fik jeg lavet en villager om til en master librarian fra sump-arealet. Så sådan en sump. Swamp Master Librarian. Og eftersom at jeg har sådan en, ikke en modpack, men mere sådan en, hvad hedder det? Det hedder et eller andet mærkeligt datapack, noget af den stil. Hvor det er, at der er balanceret rebalance, sådan trading ting, der er kommet i Minecraft, som gør, at nogle af de her villager tradings, de er anderledes osv. Det er by the way noget, der kommer i Minecraft sådan officielt, sådan lidt senere, indtil videre, så kan man bare sådan tage sådan en experimental mode på, hvor der kommer den her datapack, så vi kan lige teste den ud af alt muligt. Men ja, når det er sagt, der er kommet andre trades. Og jeg har faktisk fundet ud af i senere, at Sump Villageren, Librarian, Master Librarian, det er den eneste måde, hvorpå man kan få mending via Villager Trading. Så det var det, ikke også? Den gamle måde, det var, at man bare kunne få hver Librarian til at få en mendingbog i første sådan slot eller trade eller noget den stil, ikke også? Ved bare at placere og fjerne sådan en book standard hele tiden. Men det kan man ikke mere. Nu skal man legit have sådan en sump villager i master niveau. Hvilket er godt, fordi mange af jer sagde til mig, at man også kunne gøre det med en normal villager. Det kunne man også bare, men åbenbart ikke med den her sådan nye trading noget. Men som I kan se her, så har jeg lavet de her to fletchers om til at de sådan vil gerne være sticks, ikke også? Det er det, jeg prøver at sige. De vil gerne... Okay, super. En stack crafting tables. Vil du have det? En stack crafting... Skulle det være noget med en stack crafting tables? Oh boy. Okay, Torben, tag dig lige sammen. God start, man. Ej. Okay, ham derovre, han gider ikke trade med os lige nu. Jeg ved ikke, om det er, fordi vi har tradet alt for mange sticks med ham. Jamen, det var sådan lidt heller ikke legit, det her vi skulle. Så jeg tænker, at i stedet for, hvis vi lige... Kan vi lige få et crafting table? Tak, kunne du lige undvære et crafting? Det er super. Men det, jeg tænker, vi gør ikke også, det er, at vi laver lige en kiste. Eller en kiste. Fordi så lader vi det her tre være. Og så kan jeg altid komme og trade off-cam med et eller andet med dem der. Grunden til, at vi tog her hen, sådan oprigtigt tog hen, det var, at vi skal have nogle senge. Vi skal have rigtig mange senge, okay? Og grunden til, at jeg spadrer det med at dobbelt ind det, så de i hvert fald ikke slipper ud, okay? Det kunne være nederen. Men ja, så tænker vi, nu var alle de her senge. Jeg kan ikke huske, hvordan senge-taktikken er med det end, fordi jeg skal være ærlig også, jeg har ikke været særlig meget det end.
det andet, det er nok en af de sidste ting, jeg har været i normalt. Jeg føler altid, jeg dør dernede, og det er rædselsfuldt og alt muligt også. Men i dag har jeg besluttet mig for, vi skal i det andet, vi skal nok ændre dragen. Vi skal også have fået nogle elytra, men jeg ved ikke, om vi gør det på video eller off-game. Nu må jeg lige tage, det er mange tid, lang tid tager, ikke også? Der er så mange ting, jeg gerne vil nu. I så en lille rum tid, okay? Så det kan godt være, at videoen her bliver en anelse længere end andre videoer. Men grunden til, at vi også tog denne village frem for en anden village, der måske var tættere på den oprindelige base. Fordi jeg tror, det er der, vi kommer til at kaste enderpølsene fra, fordi nu skal vi alligevel tilbage og hente hjælp, ikke også? Men grunden til, at jeg valgte denne village, det er simpelthen, så kunne vi også lige få set den. At den var der, at jeg har fået nogle fletchers og alt det der. Men når det er sagt, så lad os komme tilbage til den originale base. Men til jer, der ser med indtil nu, så er det nok, fordi I godt kan lide denne serie her, ikke også? Så giv denne her video noget kærlighed ved at smide et like, for det første. Gå ned i kommentarfeltet, det er nok det vigtigste, ikke også? Gå ned i kommentarfeltet, skriv et eller andet awesome, ikke også? Eventuelt, hvad vi skal gøre med pandaerne, der er i spawn. De pandaerne, ja, jeg ved ikke helt, hvad vi skal gøre med dem. Nu er de jo i spawn, for evigt og altid. Jeg har ikke, tror jeg. Det er i hvert fald noget af en achievement at få pandaerne hele vejen op på vores slot-top, eller bjergtop. Fordi man kan ikke proppe leads på pandaer, og pandaers kilometer i timen er lige 0 nærmest. De er absurd langsomme, okay, det er det jeg prøver at sige. Så jeg ved ikke rigtig, hvad vi gør med dem. Men nu hvor vi er tilbage hjemme ved basen lige om lidt, så kan jeg også se den sump-villager, jeg taler om. Halløjse pandaer, man! Jeg ved ikke, om de kan høre os. Det tror jeg ikke, de kan. Men nu er vi tilbage. Og hvis vi lige smutter op ved det her. Jeg har lavet et lille sæt hus der. Er den ikke bare cute? Jeg kan godt lide huset. Og hvis vi prøver at smutte herinde også. Det her, det er sump-villageren. Og måden vi kan se det på, det er, at han har de der sådan okane outfit-agtige noget på, ikke også? Og så er han en master librarian. Og det er altså den eneste måde, hvorpå man kan få minding via training i den her rebalanced update, der er kommet med villagers. I hvert fald, hvis man har den på experimental mode lige nu. Det bliver opdateret senere hen i Minecraft i nyere versioner. Så det er permanent-agtigt. Men det har vi. Cool. Har jeg ikke nogen senge her? Rimelig sikker på, at jeg havde nogen. Okay, det har jeg. Jeg har en seng her, cool. Hvis jeg gerne vil dø, og det vil jeg helst ikke. Men lad os nu bare ende til, at jeg vil dø. Vil jeg så helst lande her, eller... Nej, vi vil lande der, hvor portalen er, right? Der, boom, hjelm, sandy shorts tager vi også med, fordi så har vi det hele. Okay, eller sandy shorts. Jo, den tager vi med. Så har vi den. Så lad os komme afsted. Mangler nogle blocks. Tænker, 3 stacks, er det nok? Det tror jeg faktisk ikke engang, det er. Det er det end. Det her, det må være nok stacks i hvert fald. Okay, lad os komme afsted. Er I klar? Vi skal smide den første IF Enderman. Piu! Okay. Så vi skal den vej. Kan vi få vores eget Ender igen? Tak. Så vi skal om på den anden side. Jeg tænker, hvis vi prøver at smutte over, der er vist en ørken den her vej. Selvfølgelig smed jeg lige mit båd frem og man. Lad os få lavet en ny båd. Jeg tænker også, det går nok, hvis vi bare får lidt træ med ned. Nej, noget jeg har taget med, det er min golden apples, man. Dem vil jeg gerne have med ned i sådan en, fordi jeg ved ikke, hvor svært dragen er, når man... Okay, vi har så også fuldt et hjertet gear, ikke også? Vi burde godt kunne nakke. Det er bare, jeg har ikke nakket dragen særlig ofte, så jeg ved ikke, hvad jeg skal være bekymret for osv. Lad os prøve at kaste endnu en gang. Bum. Okay, så det er stadig den mig. Please, få den igen. Please. Oh, yeah. Det viser noget med, at der er... Jeg ved ikke, hvor mange procent chance. Lad os bare antage 25, også. Der er sådan en chance for, at den går i stykker, når man kaster den. Please, ikke gå i stykker. Please, ikke gå i stykker. Hver gang, så er det en relief. Man, slap af en barm, hvis det er den her barm ender i, man. Okay, klar. Endnu en gang. Okay, videre. Please, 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 please. Indtil videre så har jeg været absurd heldig med de der ender ejes, man. Eller ejer for enders. Ej, noget af det sidste, jeg vil have, det er, at det skal være vandet, man. For jeg har ikke sådan aqua affinity på min hjelm. Okay, please ikke gå i stykker. Slap af, vi er heldige med de her ender ejes, man. Oh boy. Lad os prøve igen. Den anden vej. Oh boy. Please. Nej, den gik i stykker, man. Men det betyder det herude i vandet sikkert. Okay, lad os prøve igen her. Ja, okay. Så hvis vi er heldige, så er det på, hvad kalder man det? Lavt vand, right? Er det, man siger? Så heldige var vi dog ikke. Nose. Nej. Min ender. Ej, jeg vender. Giv mig en man. Ej, det kan jeg godt mærke. Det bliver noget bøv, det her. Det lige her, er det ikke? Nej, det er tilbage. Oh boy. Okay, så det er lige hernede. Ja, jeg kan godt se den. Så det er hernede. Så vi skal sådan bare grave, eller hvad? Oh boy. Jeg har ikke set dyt. Oj, det er nu, vi skal gøre det. Det er nu, vi skal sådan have night vision på, jo. Så potion of night vision. Ja, boy. Sluger vi lige den. Men prøv at se. Så den burde være hernede, ikke også?
Ja, okay, hvis vi antager, vi ikke dør, det er jo faktisk være awesome, ikke også? Jeg ved heller ikke, hvor langt nede den her portal, den kan ligge. Oh ja, yeah. Jeg har fundet det med. Men det er vist noget med, det er ikke nødvendigvis over portalen. Er det ikke sådan noget med det? Oh, yeah. Hvis lige på, der er mørkt hernede, ikke også? Der er kun lyst, fordi vi har night vision. Så vi skal skynde os og finde den portal der. Okay, vi kom herind igennem. Der er ikke noget awesome. Jo, der er faktisk en enderpearl. Det kan vi faktisk godt bruge noget mad. Jeg tænker faktisk, mad det vil faktisk meget gerne have med. Okay. Jeg har bare så mange senge, man. Jeg ved ikke. Jeg har nok ikke brug for så meget. Okay, så det der, det var en blindgyde. Ved hvad, så tager vi lige fakler med. Fordi vi har heller ikke uendelige fakler jo. Vi har 4 minutter, man. Okay, så der er et bibliotek her. Awesome, men det er ikke det, vi skal finde. Det her, det fører ned til ingenting. Åh, seriøst, man. Åh. Oh. Det er fordi, der er en... What, man? Der var bare sådan en krystaldims midt i det hele. Vi har fundet den. Ah! Gå væk! Gå væk! Please! Don't do it! Jeg kan se, der er en creeper. Åh, nej. Okay, så hvis vi lige gør sådan her... Nej, nej, nej. Stop. Stop! Stop! Jeg siger stop, siger jeg. Stop så! Der var dræber i... Forbistede silverfishes, man. Okay. Er I færdige? I er færdige. Okay. Okay. Du er nøj. Okay, ja. Bare en lille smule nøj. Den er den smadret med, fordi... Altså, vi har ikke behov for... Jeg kan kunne spawne ind, når der er lys. Ja, det gør de. Det gør de. Okay, smadret. Fordi jeg tror ikke, man gør noget med den spawner der, okay? Gå væk med dig. Oh, yeah. Vi fandt faktisk den her langt hurtigere, end jeg havde troet, man. Vildt! Okay, lad os lige få lyst det her op, fordi det kan jo være, der spawner et eller andet, hvis vi gør det. Oh yeah. Noget jeg mangler dog, det er, jeg ved stadig ikke, hvordan man gør den der end-taktik. Så det skal jeg lige læse op på. Okay, så nu har jeg søgt op på det. 8-9 senge. Grip siger jeg bare, man. Men, okay, så vi har 8 senge, i hvert fald ikke også. Og 8-9 senge, det skal man bruge, hvis man ikke er så god. Jeg har 8. Jeg frygter lidt for mit liv, men det skal nok gå alle sammen, håber jeg. Lad os prøve at få tændt sengen her. Tændt sengen. Tændt portalen, man. Oh, yeah. Så vi har mere enderpearls, end vi har behov for. Oh. Okay, oj. Jeg er en lille smule skært. Det skal jeg ærligt kende. Så vil vi gerne derind, inden der, at den her timer går ud. Og jeg tænker... Jeg gik... Oh boy. Vi har ikke brug for... den der til at starte med. Tænker det noget af det her, ikke også? Så noget med, at vi miner os op, på det store af de der ændrer nogen, pow, nakker dragen, alt det gode, ikke også? Det her, det var gear. Super awesome gear, hvis jeg selv kunne se det, ikke også? Jeg ved ikke rigtigt, altså, om vi kan klare det. Lad os da kigge på det, ikke også? Den her, jeg ved ikke, skal vi lande? Nej, vi skal bare ned. Er I klar? 3, 2, 1! Jeg har gjort det. Jeg er i the end manner. Oh boy. Jeg kan ikke lide det her. Jeg kan virkelig ikke lide det. Fordi vi er spawnet ude på en platform, ikke også? Og det værste sted, du kan være i starten, det er ude i ingenting, okay? Så er det sagt. Fordi dragen, den kommer efter dig. Det kommer æder, der lever det, okay? Jeg kan allerede høre den. Det her, det er nok det vildeste, jeg gjort single player, Gudugunna. Jeg er legit en bøg, der... Jeg har ikke noget vand med. Noget, du skal have med, det er vand, okay? Altså, jeg håber bare... Jeg håber bare ikke, jeg dør. Det vil være super. Okay, så noget med, at vi bare kan... Okay, så langt så godt, ikke også? Hvis nu laver en lille defense, så vi i hvert fald ikke kan falde ud over her. Oh boy. Okay, sådan der. Sådan der. Der er nogle af dem her, der er cased ind, hvilket det er ikke så godt, okay? Det er det, jeg tror, jeg kan ramme alle herfra, ikke også? Jeg er selvfølgelig... jeg går lidt... Hardcore med de her pile her. Jeg tror, der er 2 tilbage eller noget, det er jeg slap lige af drag, ikke også? Jeg tror, der er 2 tilbage. Så hvis vi nu bare lader være med at dø her, ikke også? Jeg skulle have taget en bedre pickaxe med. Okay? Men nu har jeg været op på en af de største tårne, der er. Vi skal bare lade være med at kigge endermens i øjnene, okay? Det er nok det værste, vi gør nu, fordi... Den er nøjeren, man! Jeg har nok skruet lidt ned, fordi den er godt nok, det brøler meget, man. Hvornår har de også tilføjet buer på de her Ender Crystals? Det har der da ikke altid været, har du? Det mener altså ikke, der har. Okay, så en nakket, det er cool. Så der er 1 bur tilbage, tror jeg. Jeg fik ikke kigget på en Enderman, vel? Det håber jeg ikke. Jeg skal nemlig legit passe på med at kigge på dem. Fordi jeg har legit ikke noget vand med. Det er altså stå. Går I end uden vand?
Okay, nu har jeg gjort det, tror jeg. Men ja, tricket det er, at vi skal lige at synge, ikke også? Jeg ved ikke, hvad dragen laver lige nu. Den står og flapper vildt mærkeligt. Sådan er hen til endportalen. Søs! Så skal man op her. Placere... Nej, længere op. Placere en seng. Ja. Vend på dragen, den kommer ned og æder der lige nu, ikke også? Okay, nu sværmer den derop. Men vi skal så vente på, at den kommer herned. Og så når den en gang med hovedet er over den her, så puff, så prøver vi at sove, og så eksploderer sengen. Hvis alt går til alt. Okay, hvis alt går godt. Okay, ja, ja, det er nu, det er nu, det er nu. Det er nu kommer den ned. Nu laver den sådan vibrationer eller noget, den siger. Ja. Det skader nærmest ingenting. Døj. Au, au, au. Hallo, jeg er lige i gang med at lave ting, mester. Mester, stop nu. Hallo, så stopper vi. Så stopper vi, man. Jeg er lige i gang med at lave sådan en beskyttelsesmur noget. Det hjælper bare overhovedet ikke. Okay, den er totalt nøj, den der jo. Så jeg har et problem. Jeg kan ikke finde ud af det der med sengene. Så nu er taktik nummer to, det er bare nagt dragen. Åh, nej. Åh. Oh! Oh! De kalder mig Robin Hood ude i byen, mand. Åh, åh. Au, au, au. Ved du, hvor svært det er at kigge op hele tiden? Så var man ikke sådan kigger på de der endermænd der. Oh boy. Ja, okay, det bliver da også svært, når de bare jagter 20.000 den der drag der. Jeg har 6 pile tilbage. Dragen er lige ved at dø. Oh boy, please ikke dræbe mig. Men om vi kan nå at dræbe den, det betyder en vis. Vi har heldigvis 3 senge, ikke også? Så hvis... Jeg ved ikke, vi har flere pile, så kan vi jo prøve med sengen, ikke også? Og sidste nødstilfælde, så har vi jo stadig vores økse, ikke også? Vent, vi kunne bare slå den så der, man! Det vidste jeg ikke, man kunne! Okay, fair nok. Jeg har ikke flere pile. Men den er lige ved at dø. Den er lige lidt værd over i 2 minutter nu. Den gider ikke komme ned. Kom nu ned derfra! Ja, fik den 1 gang. 2 gange. Come on! Legit, man! Oh, no. Den kan nærmest ikke have mindre liv. Hallo, dens liv er ikke engang på barn mere. Kan den lige lægge sig ned og dø? Kan den lige rulle sig rundt og lege død? Eller hvad? Det der, det er seriøst for meget, man. Så i hvor langt op vi kom i lukken. Altså, siger du bare, det er min fætter, Forlig Ibisko, der har reddet dagen der, man. Men vi har mere med. Okay, vi har faktisk næsten ikke mere mad smag. Det bekymrer mig en lille smule. Ved du hvad vi gør, kunne du gå den her? Vi laver vores forns på vores chestplate nok drama, man. Oh yeah, easy. Slap af, man. Du har ikke engang også der nakket dragen. Det var vores armor, man. Hvis du lige kunne slappe af en fest, eller også sådan, det var vores fest. Oh yeah, levels for days. Oh yeah, level for days. Oh yeah, level for days. Der er ikke nogen af de der faldt ned igennem portalen, vel? Men ja, man, vi klarede det. Men det vi skal nu ikke også skulle gøre, det er, at var der ikke en endportal eller en dims herhen? Fordi hvem skal lige ud og have Elytra? Ham her, tror jeg nok lige. Vi har desværre stadig ikke noget vand. Men jeg tænker, så længe vi bare lader være med at kigge på de der... Slap af, den er højt op, man. De der ender, man, så burde det gå okay. Okay, er klar? 3, 2, 1. Pew! Oh, yeah. Så nu er vi landet på en eller anden tilfældig ø, ikke også? Men vi har vist uendelig... Har vi ikke uendelig mad nu? Altså, er det ikke noget med, det her det er mad? Jo, det er vist også mad. Okay, vi skal lade være med at spise det bare lige så. Fordi man teleporter vist ved at gøre det, ikke også? Det værste ved de her indbyer her, nu har vi ikke lige fundet en. Men om en gang finder en, ikke også? Det er jo ikke garanteret overhovedet, at at der er et skib. Det vi er ude efter, det er til jer, der ikke kender Minecraft End måske, eller ikke rigtigt. Skal jeg have det opsummeret? Vi skal have fundet en by, og ved en af de byer, så er der et skib. Og op i det skib, så kan man få noget, der hedder Elytras, som er sådan nogle vinger, som man kan flyve rundt med. Mange af jer ved det måske ikke også. Det var bare lige til dem, der ikke vidste. Og de vinger, dem kan man så bruge til at flyve rundt med. Men når vi engang finder en by, det er ikke garanteret, at der er sådan et skib, hvor der er Elytras. Lad os se, om heldet er på vores side. Både med at finde en af de her byer her, og at der er Elytras. Vi hører en historie fra mange år tilbage, ikke også? Jeg kan ikke huske, om det var i The End, eller det kan godt være, at jeg har været The End. Det var på en multiplayer-server, ikke også? Og Minecraft-serverne var ikke de bedste i gamle dage. Det var de simpelthen ikke. Så hver gang du sådan skulle bridge sådan her ud, så var det rigtig, rigtig farligt. Fordi er der bare delay på serveren, som om at du prøver at bridge ud, men serveren ikke godtager det, så falder du ned. Og hvis du fx lagde det nether over lava, eller i det... Det var da godt nok nøj, det der.
Det var jeg godt nok nøj. Hvad var jeg ved at sige? Jo, hvis du så er i The End eller Nether eller det stil, så kan det altså blive absurd svært at undgå at falde ud over. Fordi at serveren kunne lagge i gamle dage. Så ved jeg ikke, om de gør mere, okay? Men jeg kom lige til at tænke på det, fordi jeg vil helst ikke falde ud over, okay? Heldigvis er der ikke samme delay her i single player, som der er på servere. Fedt, mander! Vi har fundet endnu en af de her portaler. Men når vi finder de her portaler, det var lidt den, vi tog i starten, ikke også? Så er det noget med, at den fører altid en tilbage til Main Island igen. Så hvis vi skal tilbage, så eventuelt den optal, hvis der er en by i nærheden, ikke også? Det håber vi lidt, der er. Jeg har ikke fundet nogen endnu. Og det sagde jeg vist alt for hurtigt. Jeg kan se en by lige derhen. Jeg kan lige skimpe den. Kan I se den? Nu håber jeg, der er et skib derhen. Hvis der er det, så er det win-win. Det var der desværre ikke. Rip mig. Der plejer at være sådan en platform ud, hvor der så er et skib. Som I kan se her, det er du en god kandidat til, at der skulle have været et skib. Det er der altså ikke. Og jeg har ikke tænkt mig, synes jeg, at loot de her Ender Cities uden Elytras. Fordi der er nogle ting derinde, som hedder shulkers, og de kan sådan skyde noget på dig, så du begynder at svæve. Ja, I kan se, hvor det kommer, ikke også? Så hvis du begynder at svæve rigtig, rigtig højt op, og der lige pludselig er rigtig langt ned, ja, så er du en død Minecraft-spiller, okay? Så det skal vi ikke have, men på et tidspunkt skal vi ind efter dem. Fordi de dropper sådan nogle shulker shells, som man kan bruge til shulker boxes, som så er nogle transportable kister, kan man godt kalde det. Så der kan du store nogle ting i, ligesom de der, nej, faktisk bedre end de der loot bags, vi har fået indtil videre. Fordi det er en legit kiste, som du kan transportere rundt og have ting i alt muligt. Det er lidt ligesom en ender chest, bare du kan have mange af dem. Og så er den ikke, hvad skal man sige, hvis du dør med en ender chest, så mister du ikke tingene. Dør du med tingene i en shulker, så mister du dem, indtil du har samlet dem op igen, okay? Første Ender Pearl! Ja, jeg er så skræmt, når jeg skal bruge Ender Pearls nede i Endigos. Jeg har officielt kun 12 blokker tilbage af de der Deep Slate, jeg tog med. Cobble Deep Slate. Jeg har 12 af tilbage. Jeg havde flere stacks til at starte med, og vi har kun fundet den ene Ender City. Så, eller Ender City, nu håber jeg, der kommer en til nu her, fordi jeg kan se, der er en portal her igen. Og de er der ikke ret ofte, okay? Portalerne spawner nærmest lige så ofte, eller lige så få gange, som Ender City gør. Så jeg også, kan jeg se en lige derovre igen. De er sådan 200 meter fra hinanden. What, man? Den er mest nøjere crossover, jeg nogensinde har gjort i den, man. Prøv lige at se dybden eller link på det der, man. Min nummer 2 Ender City fundet. Kunne du gå den op? Be om vi er heldige. Det ser ikke sådan ud. Nøj, mit spil det crashede lige, fordi jeg brugte alt tasten og alt muligt også. Og så landede jeg herude. Det går godt galt, man. What, man? Men vi så Insidien, det var lige derovre. Mit spil det crashede lige. Jeg har aldrig... Det er fordi, jeg så brugte F3 til at se, okay, er vi mod nord, eller... Altså, minustallene, okay, hvad er vi? Vi er... Minus et eller andet. Okay, super. Jeg skal virkelig passe på, man. Det kunne have gået super galt, det der, man. Men det betyder også bare lidt, at Minecraft gemmer oftere de blocks, man sætter, end spillerens position. Hvilket er ret interessant, men også lidt nøjeren. Lad os prøve at se. Var vi heldige, at der var et skib? Der er vi, man! Der er et skib! Der er et skib, man! Oh, yeah! Okay, det tog også bare sådan næsten en time, efter vi har nanget Enderdragen. We have found Azizjabba. Så nu, op på det der skib der, der burde der gerne være nogle elytraer. To vinger. Ja, en elytra. Okay, vi skal lige have nogle blocks til at komme op med. Man kunne også have taget herfra bridge over, men jeg tænker, at vi tager den nedefra, ikke også? Og bridge os over på den måde. Ej, heldigvis så hænger den ikke så forfærdeligt langt op. Der er nogle skib i Endigos. De er bare så umådeligt højt op. Og det gør bare, at hvis man falder ned... Ja, så er det rip lille Minecraft-spiller, ikke også? Åh nej, den er ikke ud over Void, vel? Nogle gange så... Den er så absurd tæt på vej ud over Void, man. Det kan jeg virkelig ikke lide. Okay, det er nøjeren. Men okay, cirka her, så burde vi komme op bag den... Her. Okay. Vi gør det, gutter. Vi skal op til vores endship. Jeg har heldigvis en Ender Pearl tilbage. Den skal i teorien bruges til portalen, så vi kan komme tilbage igen. Ved de der små portaler, vi har set rundt omkring. Men hvis jeg farer for at falde ned, jamen så kaster jeg en af dem. I don't give a damn. Okay. Der var sådan en Enderman. The city. Oh boy. The city at the end of the game. Okay, så der er healing potion. Det er der vist altid to healing potions. Så er der en shulker hernede. Der plejer at være...
Bare der ikke været Shulkers? Er det tilfældigt, om det er hernede? Der er ikke nogen Elytra! Hvad? Er det ikke garanteret, der er en Elytra? Nej, det er nøj. Det er nøj, hvis det ikke er til... Nej. Jamen, hvad i alverden? Nej. Okay, det skal jeg legit lige have søgt op på. Jeg har lige søgt op på det. Der er nogen... Okay, kan I huske, da jeg sagde, at jeg crashede lige før? Jeg har søgt op på, at der kan være en renderfile. Men der er et draghoved, mand. Så burde der også være en Elytra. Men det kan være, at crashet gjorde, at denne Elytra ikke spawnede, mand. Ej, og oh, legit, mester. Altså, det var også lidt forklare, hvorfor der ikke er nogen Shulkers på. Fordi jeg læste også, at der ikke var nogen Shulkers på det skib. Hvorpå, at de skib, der ikke havde en Elytra, var. Det forklarer lidt, hvorfor der ikke er nogen Shulkers, ikke også? Men lad os tage denne her. Så jeg har fundet den skib uden en Elytra. Det gør lidt ondt i hjertet, ikke også? Fordi det betyder lidt, at ja, vi skal have fundet en til. Altså, i mindste fik vi noget loot. For eksempel et sharpnet svær og sådan... Det er et andet gøjl, ikke også? Det var vi vil gerne have haft den Elytra der. Øv, mander. Det er bare lidt mærkeligt, fordi alle de troede, jeg har set omkring det, de er sådan tilbage fra 19 og 16, tror jeg. Jeg ved ikke helt, om det er 16. Men i hvert fald mange år siden, ikke også? I don't know. Jeg er lidt øv over det. Det kan jeg måske godt høre. Jeg er lidt øv over det der Elytra. Jeg kunne sikkert godt bare sige, ah, men det er en bug, så jeg må gerne sådan give mig... Det er bare ikke det samme, vel? Jeg vil gerne finde Elytra. Det er lidt øv. En lille smule øv. Ja, det er... Jeg har fundet endnu en. Og ja. Yeah. Så lige nu, så vil vi minus 2400, minus 7200. Eller den stil. Der er en over på den anden side, man. Øj, legit be om, at den der op, den har en Elytra som man. Okay, så lad os se. Er den udover? Ja, selvfølgelig er den udover, man. Okay, det her, det bliver ekstra nøjeren i forhold til før, man. Men hey, vi kan i mindste håb på, at der er en Elytra. Det var der ikke en forrige. Oh boy, det kan jeg faktisk ikke lide. Det er en lille smule nøjeren. Vil jeg bare gerne lige sige. Au. Okay. Hvis vi nu siger ind over her. Ja. Vi skal ikke ramme så flere. Please ikke ramme mig. Seriøs, mander. Seriøs. Okay. Så vi har heldigvis... vi spiser golden carrot her. Jeg tager ikke andet. Vi har heldigvis better falling bow. Men det er det der sker. Når de der shulkers, de begynder at lege med en med. Nej. Du kan godt glemme det, mister. Du kan godt glemme det. Er der en elytra? Er der en lille... Ja! Hvad med du, mester, man? Hvad med du? Okay, ja, det kunne du godt, det der. Og en shulker dims. Oh yeah. Okay, det er lidt for tæt på. Okay, ja. Om jeg synes, det er awesome, er det gør jeg, man. Okay, good okay, holy moly. Er du så jule, man? Så der er guld her. Det tager vi. Okay, hvad har vi ikke brug for? Vi har ikke brug for bed. Vi har ikke brug for seng. Man kan ikke sove herinde alligevel, okay? Vi skal kun have det gode med. Elytra, sky's the limit. Oh yeah. Så de her Elytra, ikke også, de kan ikke holde til særlig meget, når man ikke har minding på. Men vi tager dem alligevel lige på, fordi heller det, end at lige at falde ned og døden, okay? Ja, så ud med det der i hvert fald. Og hvor er du henne? Hvor er du henne, din lille Du kan godt glemme det, kan du miste dig, man. Ja, du kan godt glemme det. Oh yeah. Vi har to shulker shells, det vil sige, at vi kan i teorien lave en shulker box. Okay, hvordan gør man? Er det sådan her? Okay, det virker. Alt virker. Oh yeah. Oh, hvor nice, man. Og vores kappe bliver lavet om til de her Elytras. Nej, hvor vildt. Jamen, cool. Nu skal vi bare have fundet en portal hjem. Og det kan også godt tage noget tid. Ej, det er bare løgn. Hvad, man? Jeg sad lige ned derfra, og så jeg lige omridset et skib, man. Okay, så vi har fundet endnu et skib. Altså, man kan aldrig... du skal lige passe på, mester, ikke også? Du giver mig nøjeren på, man. Jeg ved godt, at jeg har noget af det bedste, giver man på, ikke også? Men derfor kan sådan en stadig give mig fuld nøje på. Okay. Alt det bare for at kigge på et skib. Men okay. Så vi har fundet endnu et NCD. Og jeg kommer lige til at nuppe det der skib der, og se om der er nogle gode ting deri. Jeg har stadig ikke fundet nogen portal, hvilket det er super nederen. Jeg kunne godt gå tilbage til en af de gamle, men pointen der er lidt... Jeg er lidt i tvivl om... Hvor de er henne. Så jeg har fundet en ender chest her. Hvilket vi kan sådan lidt proppe ting her i. Som vi ikke lige nu har behov for. Som skovl og sådan noget. Svær har vi heller ikke brug for. Og den der har brug for. Det var chestplate. Og så kan vi senere hen.
enten hvis vi finder en silt-touch, eller hvis vi laver en ender chest selv derhjemme, så kan vi bare få tingene der jo. Det er nok det mest nøjeren tårn nogensinde, man. Der var Shulkers ud over det hele. Kom så, ja, hjælper. Okay, nu skal vi over, Oh boy, oh boy. Okay, jeg tror godt, vi kan nå det her. Yeah, man. Vi brugte deres levitation. Oh yeah, endnu et lytra. Så går du og går ind, der er en portal lige derhen. Men der er et stort N-City der, og der er et skib og alt muligt. Men nu har jeg ikke rigtigt, altså jeg har kun de her charge fruits at spise lige nu. Og derfor tænker jeg, okay, lad os tage hjem af, i stedet for at tage endnu en N-City, ikke også? Jeg vil helst ikke gå hen og miste alle mine ting nu, hvor jeg er nede og fået de der Lytras. Okay, oh boy. Okay, Så ind af, oh yeah. Whoop. Ja, det virkede, man. Så... Men kommer tilbage, når det er, at man tager de der teleporter. For jeg var lidt i tvivl. Vi skal have ægget på et tidspunkt. Men der er XP, jeg ikke har taget. Oh, yeah. Minecraft officielt gennemført, man. Jeg tror, det er første gang, at jeg i seng... Er det det? Jeg mener, det er første gang... Nej, jeg har gjort det. Gør jeg det sidste år? I hvert fald det her. Det er nok det mest... det meste, jeg har gjort i Minecraft nogensinde single player. Holy moly, man. Jeg ser spil. Ja, okay. End screen. Oh boy. Så nu er vi her, og vi skal op. Så vi ses derhjemme. Hjem, kære hjem. Gutter og gutinder. Det her, det var noget af et afsnit, mander. Vi har været det andet. Vi har vist det her nye. Vi har været nede ved villagen dernede. Og oh boy, vi fik elytræerne, ikke også? Lad mig lige fortømme det inventory. For det er ikke nok med, at vi fik elytræerne, så fik vi nemlig også den her ender chest. Jeg ved ikke, den sætter vi nok bare der, ikke også? Boom, ender chest. Der er du alle de ting, vi fik dernede. Vi fik jo også den her iron pickaxe med selvtøj, så vi kan tage ender chesten og alt muligt. Og så, vi fik også den her diamond pickaxe med fortune 2. Den er ikke lige så god som den, vi har i forvejen. Så vi kommer nok aldrig til at bruge den her, to be honest. Måske til at hakke med eller andet. Men alt muligt awesome gear. Og gud og kodena, jeg bare sige tusind tak, fordi I så med i dag. Det var en kæmpe stor fornøjelse, man. Elytra, here we go, man. Jeg skal have fundet en måde på, hvorpå jeg kan lave en masse raketter. Det bliver nok noget gunpowder farm eller et eller andet awesome. Men hvis du gerne vil se mere herindefra, smid det nu et like. Husk at abonnere på kanalen, hvis det er kæmpe stor pris på det. Og ses bare næste gang. Hej!